Hvordan tror du, dagen i dag den bliver? Den bliver rigtig sjov og anderledes, så det glæder jeg mig til. Hej, jeg hedder Denise Thygesen. Jeg kommer fra en lille by, der hedder Als ved Hadsund i Nordjylland. Og jeg stiller op med sangen Danseorkestret Kom tilbage nu. Det var break. Jeg tænkte, det skulle være en sang med go i, som de fleste af Danmarks befolkning godt kan lide. Og jeg har egentlig danset rigtig mange gange til den, når jeg har været i byen selv. Og jeg har ikke hørt nogen negative kommentarer til den. Så derfor skulle det være den. Det er allerførste gang, jeg stiller op som solist, og jeg plejer faktisk at stå i baggrunden og synge anden stemme, korsang primært. Men nu er det altså mig, der er i front, og det bliver jo kanonfedt. I aften, når folk hører min sang, så håber jeg faktisk, at de danser op på bordene alle sammen og bare har en fest. Så det tror jeg, det er planen.